Det her er dig. Inden længe mødes du med din rådgiver her i Pengeinstituttet til en snak om din økonomi. Det kan være komplekst for de fleste, og der kan være mange og store spørgsmål at forholde sig til. Derfor har vi bedt dig om at sende os nogle informationer om dig og din økonomi før mødet. Oplysningerne hjælper din rådgiver til at forberede sig grundigt hele vejen rundt om din aktuelle økonomi. Det betyder, at du kan få så relevant rådgivning som muligt, og at I sammen kan fokusere på lige præcis det, der er vigtigst for dig. Men vi håber også, at du vil forberede dig ved at overveje, hvad der virkelig betyder noget i dit liv. Når der sker større ændringer i din økonomi, kan det nemlig have betydning for, hvordan du er stillet, hvis noget uventet pludselig rammer. Derfor kommer din rådgiver til at stille dig nogle spørgsmål, der kommer tæt ind på livet af dig. Det er vores opgave at vende alle sten, så vi kan give dig tryghed for, at du ikke bliver overrumplet af ubehagelige økonomiske overraskelser. Forestil dig et uventet øjeblik, der ryster din verden. Hvordan vil din økonomi klare det? Hvor vigtigt er det for dig at opretholde din nuværende levestandard, hvis du midlertidigt eller i en længere periode mister evnen til at arbejde? Eller hvis sygdommen er livstruende, hvilken frihed vil du så gerne have til at gøre noget ekstraordinært i en svær tid? Tænk også på dit hjem. Er det vigtigt for dig eller din partner at blive boende, hvis en af jer dør? Eller er den efterladte villig til at flytte i noget mindre? Hvis du har børn, hvad med deres fremtid? Skal de have de samme muligheder, selv hvis du eller din partner bliver syg eller dør? Det er store og svære spørgsmål, og der er ingen rigtige eller forkerte svar. Det vigtigste er, at du gør dig nogle overvejelser, og at du vender dem med dine nærmeste. Skriv gerne jeres refleksioner ned bagefter. Nu er du nemlig godt forberedt til at dele dine overvejelser med din rådgiver. På mødet lægger I sammen en plan for, hvordan du opnår dine drømme og mål, og har tryghed på hele vejen derhen. På gensyn, vi glæder os til at se dig.